Hej, og velkommen til endnu et afsnit af Why Not We Dare. Jeg er ikke glad i dag. Er du glad i dag? Jeg synes, det er en rigtig god idé, det her. Ja, du synes. Det er ellers søndag, solen skinner. Det der glæder jeg mig absolut ikke til. Og hvis I tænker derude, det der, hvad er det? Det her, damer og herrer, det er 1000-årsæg. Og de skulle lukke noget så forfærdeligt. Men, ja. Ja. Det tror jeg også på. Prøv at vise dem, hvordan de er pakket ind. Ja. De er godt pakket ind. Ja. Hvert enkelt æg. Hvert enkelt æg er vakuumpakket. Jeg ved ikke, om det er for at tage lugten eller hvad, men det finder vi jo ud af. Eller om det er bare holdbarhed. Jeg ved ikke. Man kan også få dem i en i konserves, men det tænker jeg, det er for varmelt. Heller det her. Men vi ved ikke rigtig, hvad vi skal forvente jer. Det eneste, jeg kunne læse mig til, det er, at det har lagt i salt og kalk. Og hvad var det mere? Det var noget et eller andet sort. Var det kul? Ja, kul, ja. Dem her har så lagt i sort te, står der på. Men jeg har virkelig lidt betænkt. Ja. Jeg synes, det er en rigtig god idé. Ja, det er Sara, der har fået lov til at vælge i dag, så jeg tror, det er derfor, hun synes, det er en god idé. Ja, jeg er ikke tilfreds med hende lige nu her. Nej. Nå, tak. Jamen, jeg kan se, du kan bare rive med også. Det prøver jeg. Bare klip. Nej, det behøver du ikke. Tak. Du kan bare rive med. Tak. Hey. Der er hakker i. Puh, de lugter mærkeligt. De lugter mærkeligt. De lugter af salt. Salt og eller sådan. De lugter større mærkeligt. Ej, altså noget. Ja, det minder mig det ser også bare rødent ud, altså. Det gør det. Og de her sorte prikker og... Jeg ved ikke. Hvordan skal vi selvfølgelig have taget skallen af, men hvordan skal vi spise det? Skal vi skære den halv over og tage en halv, eller skal vi have hele lortet? Det kan jeg jo banke det. Så er der kommet. Ja. Tak for til hende. Ej, det er helt sort. Hold op, mand. Ej. Og det viste dig. Ja, men jeg prøver lige at åbne det. Oh my god. Det er en gummiagtig. Det er som om, det er kogt. Ej, hvor er det nasty. Det kan godt være, det er bare mig, der er sart nu. Ej, det lugter altså vildt jordeligt. Jeg får sådan lidt... Jeg håber, de smager bedre, end de lugter. Der er sådan... Det er kulsort. Det er lidt gelé-agtigt. Ja. Så jello. Hvad fanden har vi gravet os ud i den her gang? Men det må jo så være opvarmningen til balutæg, det her. Prøv at se, det er det sådan det nærmeste, vi kommer lige nu. Det ligner sådan noget sky. Det så bare smager som sky. Det er jo meget sandt, ikke? Jeg er simpelthen ikke, jeg er ikke begejstret for det her. Og ja, jeg er kristen. Og de har jo ingen pille. Men man kan da se, når der er hende på. Det sidder bare fast. Men havde æggen været sådan normalt, så havde man jo bare spist det. Det er jo sådan set et normalt æg. Ja, ja. Men det er jo bare fordi, det er sort nu. Er det et normalt æg, det her? Det har det jo været på et tidspunkt. Ja. Så, hvor er jeg sat på? Jamen, jeg kan, mit æg røver lidt lidt af pillen. Den er faktisk helt sådan gummiagtig. Prøv at kigge igennem den, eller sådan. Ja, det har jeg sådan. Den er sådan helt... Ej, der begynder bare at sprede sig sådan duft. Den er helt gennemsigtig, når du kigger igennem æggen. Ja. Der er over meget lys. Det er ikke min. Det er min, der. Det er jo lidt ja. Meget ligesom, lidt. Ligesom sådan en cola... Ej, nu lad være. Ikke cola. Lad det være med at ødelægge cola for mig. Er det henne, det der? Det er ligesom sådan noget gelé-slik. Nej. Hvor er det sådan? Ej, blommen er helt sort. Det er ligesom sådan noget jelly. Jeg skal den over. Jeg håber ikke, det er Ronny. Er det seriøst et æg, det her?
Det er det ikke. Ej, prøv lige at se, hvor mærkelig den er. Ej, den er helt, oh! Den er helt fugtig ind i. Der var en klam. Ej, hvor ser det klam. Det er smilende. Det er smilende. Det er godt. Smidt af en bræk. Det er bare at kigge på det. Så gør jeg sådan der, så kan du ikke se det. Det ligner bare et slimet eller andet. Det bliver sjovt. Skulle jeg have haft brækspanden med hende? Du skal have hende. Ej, jeg er helt... Ej, det ser klart ud, mand. Det er faktisk ret ulækkert. Det ligner sådan en gang. No shit, det er dig, der har valgt det. Skal vi hente den spand? Skål. Det ligner sådan noget, hvad regner om vi skal ud. Ej, du stop, Sara. Du gør det ikke nemmere for. Der krabber, hvad de har oppe rundt med den. Prøv at se, jeg tager de her æg væk, så må vi spørge de æggebakke. Nej, det bliver simpelthen... Nej, på tallerken. Hvad så, hvis der kommer en stråle, altså? Det hjælper dem, der skal være med. Nej, de er heller ikke særlig lækre at se på. Nej, de ser virkelig klamme. De ser virkelig. Fuck ja. Yeah. Ikke ja. Nå, er I klar? Nej. Skal du have den skåret over? Ej, kan du være, jeg skal slet ikke se ind i det der. Vil hvad de lugter? Så lad nu være. Du siger ingenting. Du skal være stille nu. Døde krabber nede ved stranden. Nej, skal du sige mig alligevel? Nå. Ej, hvor er det ulægt. Jeg kan slet ikke... Tager du den tyk af? Jeg ved ikke, hvilken en den er mere snart. Skal vi countdown? Nej, hvad gør vi? Hvor meget tager vi? Jeg skal lige have noget. Jeg skal lige være med til at klare. Jeg bruger hele den her i munden. Jeg er ved at kæmpe lige nu. Jeg er slet ikke mentalt til stede her. Ja, nu. 5, 4, 3, 2, 1, nu. Fy for satan! Det kan jeg ikke have. Jeg kan ikke synge det. Jeg sidder bare og dykker på det. Ikke fordi sådan noget. Det er bare det der, jeg ved, hvad det er. Det der snot inde i. Papir. Væk fra min tål. Nej, Niels! Det er ulækkert bare at vide i. Jeg synes, konsistensen er ligesom almindelig æg. Det er bare fordi, man har set det. Nej, jeg synes... Jo, det er. Nej, det er ikke. Jeg kunne smage det med det samme. Ej, Niels. Jamen, jeg render jo. Okay. Fy for satan! Det bliver hængende. Nej, jeg har spyttet over hele bordet. Den bliver hængende, den der. Ja, den der fedtede hende som normalt æg. Jeg synes, den der for satan! Jamen altså, konsistensen er jo næsten som almindelig æg. Det ved jeg ikke. Det bliver det. Jamen, så siger vi det. Og alligevel ikke, fordi det er mere chili-agtigt. Jamen, det er som hårdkogt æg, bare kogt lidt for længe, måske. Nej, fordi... Bortset fra midten af runny. Jamen, det er bare mærkeligt. Og det er så... kigger på det ægte. Så vender jeg den om. Så ligner det bare med blommen. Ja. Der er jeg sgu lidt sart, hvad det er, Jorda. Så glæder jeg mig til vores balut-video. Nej. Jo, du mig. Kommer til at brække dig i lovfede stråler. Hvem? Dig. Ja, mig. Det er mærkeligt. Det skal man holde sig fra. Jeg har bare den der fedtede hende i den bag i munden nu. Jeg synes også, det der... Hold kæft, mand. Fast ind i det sandagtige smag krabbelignende. Seriøst, vi har byller ude på arbejde, jeg slagter svin.
Vi har byller, der ser sådan der ud, som det der inde i midten. Det er virkelig, virkelig ulækkert. Jeg har bare sådan fedt hende. Ja, den er fedt hende fra æggeblom. Hvad? En whisky-shot eller et eller andet til at få det syret. Altså, det. Den blomme der, jeg ved ikke, hvad der var med den, men der er et syge i den der. Den er helt... Den eksploderer, det bliver du have en hel en. Ja, ja, men den det var faktisk en granat af det der bare klamme væske der i hele munden på mig, og jeg vil ned af halsen og alt det. Ja, jeg har bare sådan en hele vejen her. Ja. Jeg kunne bare smage, ikke sluge noget af det. Jeg kunne smage det med det samme. Og jeg kunne sagtens tykke på det. Men så kom det længere og længere ned i halsen, så må det give op. Eller var det mig, der fik frembrugt det? Ja, også det. Også det og hende også. Og... Nej. Men ja. Derude... Altså, er der seriøst nogen, der spiser det her? Ja, det må det ja. Være, siden det eksisterer så. Prøv at tænk ham der, Tobias fra Bagedysten. Han har lavet kage med det der. Men jeg tror også, det er anderledes med kage, fordi det bliver blandet med dig. Nej, jeg kan ikke huske, hvad han lavede, men det er nu lige meget. Hvad er ikke nogen fornøjelse? Nej, ikke sådan her da. Men derude... Så fik vi prøvet det. Det var ikke nogen succes, kan jeg sige. Jeg ved ikke, om det var, man kan lære at prøve. Vi gjorde det altså. Ja, vi forsøgt. Vi har smag. Jeg skal ikke have det der nede i maven. Som surstrømningen. Vi ovnede heller ikke den her. Nej. Overhovedet ikke. Nej. Men igen derude, hvis I kan lide at se, hvad I ser. Eller bare synes, at det er sjovt at se på folk, der sidder og kaster op. Så... Vi laver lige cover up. Ja, det skal bare ikke se på det. Så husk at like og subscribe og del gerne vores video derude. Og så tryk lige på den lille klok, så I får besked på, når vi lægger nye videoer op. Indtil da, eller skal vi lige prøve rate den? Rate den? Ja, hvad rater du den til? På en femmer? På en femmer skala? Det går vel, ja, det er jeg ved slet ikke. Jeg ved det slet ikke. Det er overhovedet ikke delikat, altså. Altså, konsistensmæssigt er det som der med Nielsus. Et smil. Ja, men det er bare også fordi, at den har den smag. Den har virkelig sådan en mærkelig smag. Jeg kan slet ikke sammenligne med... Og så, jamen bare det der, du ser på det, det ser så klart. Ja. Men det har en underlig smag. Det smager sådan noget... Jeg giver det en stjerne. Max en. Nej, en gang. En halv. En halv stjerne giver. Ja, en halv. Ej, og så skal vi have 10 point for at prøve. Altså, jeg vil ikke... Det... Nej, det bliver sgu aldrig min ting. Nej, det gør sgu aldrig. Altså, jeg vil hellere smage det. At have den der for dem, der kan spise det, bestemt. Ja. Men, det skulle man nok have været vokset op med. Ja. Ja. Men indtil da, så ses vi derude. Hej. Hej. Hej.